Hej så sammen, og velkommen til. Den her video, der vil jeg prøve at hjælpe jer med, hvordan I kan finde nemme og gratis kunder. Så det her ting, det er at have et Shears-dokument, samtidig med, at I har et Google Maps i gang. Det er i hvert fald en gratis måde. Jeg har en måde, hvor man betaler penge, hvor der man så ikke skal gøre noget. Og skriv noget lige ned i kommentaren, hvis der I vil have sådan en video. Der skal man lige betale lidt penge, men så ja. Så det første I skal gøre, det er at finde et sted I bor tæt på, eller sådan noget der. Og så finde et marketing eller noget I kan hjælpe. Fordi at det er meget godt, hvis I bor tæt på dem, for eksempel. Fordi det hjælper ikke, hvis I bor i Jylland og finder et i København. Det er fordi, så kan I ikke rigtig mødes med dem sådan tit, hvis I lige skal aftale noget og sådan noget. Så hvis I går ind i der, hvor I gerne vil finde marketing, for eksempel, så vil jeg gerne lige finde et i Aarhus nu. Så kommer der noget frem, så kommer der en masse frem her. Så kan jeg vælge her, hvor jeg vil hen. Så har vi den her. Den har jeg så lige skrevet ned. Yep. Og så kan man for eksempel se her. Det host. For eksempel. Så kan jeg bare lige gå herhen. Kopiere det. Og så det her. Og nu kommer jeg til at skrive det forkerte sted. Det er også det jeg har gjort for lidt tid siden. Så kan man lige huske. Og telefonnummer, det kan man ikke kopiere. Nogle gange kan man over. Sådan der. Og jeg synes, den her metode, den er så nem. Det er helt sindssygt. Jeg synes, det er så nemt. Det er helt sindssygt nemt, den her metode er. Og altså sådan, hvis du bare gerne vil have mange ind, sådan bare hurtigt, for eksempel, som jeg lige har gjort her. Og så kan man så gå i dybden med, hvad er det her for nogen? Fordi altså, jeg har tænkt mig efter den her video at søge rundt omkring dem her marketing her, der er i Randers, og i Aarhus, sådan noget her. Søge, hvad er det for nogen, at nogen jeg vil komme i kontakt med og sådan noget. For eksempel så er der en, jeg skal til møde med i morgen kl. 19.00, om hun gider det her, for eksempel. Så det kan være, at hun skal, at hun skal i mit forløb-agtigt. Så det bliver rigtig spændende at se, om jeg får en kunde der, eller hvad det nu bliver. Så ja. Så har vi lige fundet den her. Så kommer bare lige sådan her. Det er så nemt, at det næsten er sådan noget, hvad jeg mener. Så nemt er det sgu. Det vil jeg i hvert fald mene. Den her metode, den er der rigtig mange, der bruger, den her metode. Det må jeg sige. Mest også fordi den er så god. Og er så simpel. Alle kan lære den jo. I kan se her så. Det er så nemt. Sådan her. Og så nu har jeg lige fundet nogle her, og det er altså den bedste metode, jeg kender i hvert fald. Så hvis jeg vil til Randers, så kan jeg jo bare lige skrive Randers. Altså sådan, det er jo ikke sådan, søg bare på Randers. Og så Randers. Jeg ved ikke, om jeg skulle skrive noget om marketing Randers, eller nej, det går. Så er vi i Randers her, og så kan man også bare gå rundt og finde her. Så har vi LH Store. Vi kan se, kan vi ikke se anmeldelser her på den her? Det kan vi se ikke. Det har nok ikke lyst til at vise, måske. Det kan være, at de ikke har så gode anmeldelser. Så kan vi bare gå ind LH Store. Og skriver det i Randers. Bam. Og så telefonnummer. Der har vi der. Sådan der. Det her, det er en af de bedste måder, I kan finde marketing på. Jeres kunder, jeres fremtidige kunder, helt gratis. Det er så nemt. Jeg vil næsten mene, det er snyd, så godt det er. Jeg har allerede lige fundet, hvor mange har jeg fundet? 4 eller sådan noget. Ej, nu har jeg skrevet det omvendt igen. Det må jeg lige leve med. Ja. Hvis det er, ikke lide det. Men det her, det er altså måden til, at jeg kan finde kunder på. Er virkelig, virkelig nemt og gratis. Det er en af de måder, jeg finder kunder på i hvert fald. Jeg har brugt den med penge og gør det stedigt lidt, men jeg er gået lidt hen til den her, fordi det er gratis, og så koster det. Eller det er gratis, og så er det virkelig simpelt.
Så hvis I også gør det her, så kan I bare gøre ligesom mig. Start et videodokument, start et Google Maps, og så bare komme i gang med at skrive dem her ned. Og så kan I så søge på dem her, for eksempel. Hvis vi nu tager den her, så kan vi gå ind på nettet, så kan vi søge på den. Og så har vi så Danmarks største kontaktcenter, 5R People. Så kommer man så ind på hjemmesiden her, så kan vi lige se om det er det rigtige. Og det er det så på det der kan jeg skrive noget 8746, og så 87, nu står der så 47, det kan godt være, at jeg skal den forkert. Ja, det kan godt være, at jeg skal den forkert, men det står der i hvert fald, men det er den måde, man kan kontakte kunder og få kunder nemmest, så ja. Jeg vil bare sige til jer, at jeg håber, at den her video har lært noget, og ses bare i min næste video. Hej.